Jeg har ikke noget mod Suzuki, jeg har ikke noget mod bilen. Jeg må kigge, hvad jeg har skrevet op og sådan noget. Jeg har side op og side ned. Så den der Ford Galaxy har jeg slettet, fordi der var en, der kunne laste Ford Galaxy MPV, sin minivan. Jeg har slettet den, fordi der er en, der er bedre. Men det er jo så typisk dem, vi kigger. Det er sådan nogle Kia Picanto. Gamle Kia Picanto, som kører over 20 km liter. De trækker altså 700 kg. Og laster rigtig godt. Kia Picanto, også en god bil, og billige også, der er mange af dem. 720, og så har de der Fiat Panda Twina, de trækker sig, alle Panda, Fiat Panda trækker så 800 kg, så der er ikke nogen Fiat Panda Twina, som kan trække 1000. Så om det er mig, der har blandet sammen, det er kun dem, der hedder Punto. Fiat Punto 0,9 Twina, og der er både en 85 og en anden. Den der med 85 motor, den har jeg faktisk skrevet på med det samme her. Så den er så skrevet på to gange. Det er faktisk den samme, der står der. Så den står jo hernede. Den der, som er lige slet, den der så ikke har en dobbelt ind før. Så den står jo allerede her. Nej, jeg kan få en Fiat Punto, der kan trække 1000 kilo. Sådan kan man få der. For at få 36.000 kroner. Den trækker 1000 kilo og laster 570. Kører, nu så glemt, 23 km liter. Så hvorfor jeg skal købe sådan en Suzuki Celeo? Så derfor kommer den heller ikke her på. Så. Det er så en Mazda 5. Det er sådan en MPV. Så det kan du så kigge. Den koster, jeg tror, jeg vil skrive sådan en Supersoners Mazda til 40.000. Koster 500 kroner, lidt under 500 måneder, så er en anden Galaxy, den der, jeg er mere til en stor løsning. For eksempel sådan en gammel Ford Galaxy, den koster 44.000. 45.000, der, så kører den nærmest en halv million kilometer, men den koster så 500 måneder. 535. Og sådan en Fiat Punto, jeg koster 40 kroner om måneden, og så 62 kroner om måneden, så altså, jeg er på førtidspension, så er altså forskel på 62 kroner om måneden, og 500 kroner jeg sparer om måneden ved at have en Fiat Punto. Plus kører den altså også længere på literen og sådan. Men der er altså også dieselbiler, der er også ældre dieselbiler, der kører over 25. Det er det, kan vi lige kigge på i morgen og så. Lige nu er det benzinbiler, vi kigger på. Jeg vil egentlig helst have en benzinbil. Men jeg tror, at det er dieselbiler, der kører længst på literen. Og så, men altså, man får ikke nogen stor rummelig dieselbil til 30-40.000, som kører langt på literen. Man kan ikke få dem. Gamle dieselbiler kører kort på literen. Og koster nemt 8.000 kroner om året, jo, så. Så det er så dem, jeg har lavet specielt video, jeg har lavet om. Det tror jeg gør ikke i dag, fordi jeg er træt. Jeg har lavet video om Fiat Panda, jeg har valgt ud, fordi det er så en af de eneste biler, der kører over 20 km literen til 700, den lave afgift, som kan trække 800 kilo. Der er ikke andre, der kan gøre det. Det kan Fiat Punto kan gøre det. Og så trækker den der faktisk 1000 kilo. Der er en Citroën C3 benzin, som kan trække 1100 kilo. Som jeg også har på. Så det er sådan set ikke det eneste, jeg har fået med. Jeg har ikke forsket totalt i det, der er en Citroën C3. Men om det så passer. Og der er en Citroën C3 fra år 2013 i benzin, 1,2 liters benzin. 82 heste til 45.000, kører 22 km liter, og den laster altså rigtig godt, laster over 550 kilo, trækker 11, så den der vil være, denne her vil være god i hvert fald, så jeg kan godt sætte sådan en firkant rundt, men om det så passer, det passer. Det er ikke sikkert, at den kan trække det. Jeg ved ikke, hvor man skal undersøge det, men så det er bedst. Og fordi så skal der være nogle flere biler. Der skal være nogle flere Citroën C3 med samme tal og sådan.
Jeg har set det så mange gange, at de der Fiat Punto, vil jeg godt gå ud fra, at de 800 kilo træk passer. Fordi jeg har set det mange gange og sådan. Også på Fiat, nej, det er Panda nu, blander sammen, jeg blander Punto og Panda sammen, jeg snakker om Panda. Fiat Panda kan nok trække de der 800 kilo, for det har jeg set så mange gange på bilen. Og den der Fiat Punto kan trække 1000, det tror jeg også på. Så men jeg kun finder én bil, for eksempel den der Citroën, fordi alle de andre trækker langt mindre. Alle de andre Citroën trækker 500 kilo eller 700 eller så. Så lige, men så det skal altså være en bestemt årgang. Det er altså kun den her Citroën, fordi den der modelårgang her omkring 2013, 14, 15 og så. Fordi andre årgange, jamen så er det nogle helt andre tal. Så jeg skal lige med, så den der er jo sådan set favoritten nu, men jeg ved bare ikke, om jeg kan stole på de tal, så jeg vil ikke købe en bil, jeg vil ikke smide min sidste penge ind i en bil, jeg er ikke 100% sikker på, at de tal passer sådan. Så må jeg bede om at se noget papir på det, hvor kan jeg se det hen, står det i Citroëns papir et eller andet sted, at de er godkendt til at trække 1100 kilo eller hvad, og last. Så, og så er det de der Kia Ceeds, den har jeg taget med, fordi den trækker 1200 kilo, men det koster så også, det er en anden afgift, koster 2000. Så der er ikke meget, jeg går fra 7400 årligt til meget mere for at få 100 kilo. Den trækker 100 kilo mere. Men den laster også mere, det er også en større bil den her. Så kører 16 km på literen, men du kan se, at det er måske bedre at have en dieselbil, der kører 25 km på literen. Så det er jo sådan, men det er også en større bil. På den anden side, jeg kommer også til at bo i min bil, jeg kommer til at bo og opholde mig meget i min bil og sådan noget. Jeg er en stor tyk mand på 100 kilo eller sådan noget. Jeg ligger nok og sover bedre i en lidt større bil. På den anden side, jeg skal ikke bo i min bil nu, jeg skal jo have en lejlighed, og det er så Ford Focus Station Car benzin. Den kører rigtig langt på literen i forhold til sådan en gammel nord. 15 km på literen, men så koster så også 3.500-300 kroner. Det er ikke noget problem, hvis den trækker altså kun 1.200 kilo. Den trækker altså kun 200 kilo mere end Fiat Punto. Fiat Punto, som kører 23 km literen. Laster så fint, også laster rigtig fint, så plus er det en stationcar også, så det er jo så en mulig stationcar-bil. Men altså udgift til benzin, det er jo en stor udgift for mig, så det er jo så måske at en helt anden vej, jeg skal have sådan en Citroën C3 diesel, der kører 33 km literen jo. Altså køb sådan en Citroën C3 diesel, der står til at køre 33 liter. Så nu er det ikke det, vi kigger på i dag. Den er så her, det er sådan en Citroën C3 1,6 liters diesel, 100 heste fra 2017, den koster så omkring 50.000 nu. Så den står altså til 33 km liter, den trækker 1150 kilo, og man laster rigtigt, det laster som en mikrobil. Så man til gengæld kører den simpelthen, den trækker super godt, og den kører enormt langt på literen. Den er nærmest gratis, kun 320 kroner årligt, og kører super langt, så måske nærmere sådan en der. Så nu kigger vi på benzin i dag, så må lige sætte en firkant rundt om den her. Men det skal så være den der årstal, altså Citroën C3 diesel fra 2012 kører sådan nogle, det er nogle helt andre tal, ja. Så det skal være, altså en Citroën C3 diesel er ikke bare en Citroën C3 diesel, de skifter fra model og år til år. Og vi er jo 2023 nu, så der er mange generationer, de skifter fra generation til generation og fra facelift, og hver gang de laver facelift, så kommer der også en ny motor i nogle gange. Når de laver en ny generation, så bliver karosseriet anderledes bredt. Typisk bliver de bare lidt bredere og længere. Så. De laver bilerne bedre og bedre. Så det er nok nærmere sådan noget, jeg skulle have der.
Citroën C3 diesel, der kører super langt på literen, og så må jeg altså bare ligge og sove på bagsædet. Så er det de der Fiat Panda Twin Am, det skal så. Der er så også noget, der er både med 60 hestes motor og 85, der er også en, nej, det er en Panda, det er jo ikke en Punto, jeg blander det hele tiden sammen. Det er så Fiat Panda, der er så den, der kører 26 km på literen, og en, der kører 23, som jeg også blander. For eksempel den der Fiat Panda her med en fra 2018 her, den kører 26,6. Jeg tror, den her kører 23, jeg har så bare glemt. Og det gør, den her så også kører 26, men der er også noget andet. Der er en anden Fiat Panda med en Twinner, der kører 23 km liter. Så det er sådan en ældre en. Så der er både en, der kører 23 km liter, det er dem fra 2012-13 stykker, og så er det det sidste nye, kører 6, står til 26, og det er så en, det er en Panda Dynamic, som lige kom op på 20. Nej, det gjorde den ikke, det er en Dynamic, Fiat Panda Dynamic, som kører 18,2, men den trækker også 800, de laster lidt mere. Så der er en, der kører 18,2, det koster så lidt mere om måneden, men det trækker stadig 800 kilo, det er sådan man kan få for, ja, den koster så 19.000 den her, det er sådan man kan få for 20.000 lyssyne og sådan noget. Så var der en Dynamic Eco, så jeg ved ikke om jeg, den fik jeg så også skrevet ned her. Så er der sådan en Dynamic Eco med en opdateret motor, den kører lige 20,0, så den kommer lige til den billige. Den koster så 30.000, men så begynder man at få de der, man kan få nogle, den der Fiat Panda Twinner, Panda Twinner, der kører 23,3. Man kan få dem også for at begynde at få dem for 30.000 også, de kører så 23 km liter, plus laster de 500, laster 500 kilo eller sådan noget. Jeg kan ikke huske, de er der, det er sådan, hvad jeg er nået til her. Så skal sådan set skrive videre der. Og her var jeg ved at skulle læse om alle mulige Ford Mondeo'er, forskellige generationer her på Wikipedia. De har en artikel hver, så langt der ikke noget. Man kan også læse om Opel Astra, Opel Corsa og alt muligt. Sådan, så. Og så har jeg også læst, så kan jeg godt, Ford Galaxy fik jeg læst om. Den kan vi strege ud her. Jeg har ikke læst om Ford S-Max, det jeg skulle i dag. Men før det, der var jeg jo ved gang med, jeg var i gang med fly og alt muligt. Jeg er i gang med at kigge på fly og ørken og alt muligt. Så nu klokken 11:45, og nu har vi lavet video en halv time. Vi skal hente noget mere papir. Jeg gider ikke så skrive alt muligt ned, fordi jeg har så skrevet 50 sider her med alt muligt bil og sådan. Det bliver jeg jo nødt til at gøre nu, for det er derfor jeg sidder og laver video. Så jeg har jo skrevet nogle af de der Kia Picanto og sådan noget ned. Så det kan så godt være, at det var faktisk bare diesel. Nødt til at kigge på diesel i morgen. Så. Men det er jo alle, det er også, der er også stationcar imellem der, men du kan ikke få en stationcar, der kører 25 km på literen benzin til under 50.000 og sådan noget. Det kan man sikkert godt, hvis man har en halv million, så køber man en. Måske ikke 25, du kan godt få en benzin stationcar, der kører over 20 km liter. Så det koster så bare mange, flere hundrede tusind kroner. Så hvis jeg fik sådan en gratis, så kunne jeg sagtens have råd til. Og så det ville være det bedste, hvis jeg fik sådan en bil og bil til en halv million gratis. Jo, så kan jeg få sådan en splinter ny økonomisk bil til 300-400-500.000 gratis. Så kunne jeg jo godt betale der grønne ejergift og benzin og for.
bare gøre en skid. Skal heller ikke stå, jeg skal heller ikke køre rundt med Mongo TV's med logo og sådan noget. Jeg skal ikke stå Mongo TV på min bil og sådan noget, fordi jeg kommer også til at ligge og sove på en resteplads eller en parkeringsplads og sådan noget. Pludselig ikke stå og kæmpe skilt, der står Mongo TV. Alt muligt mærkeligt, når jeg ligger og sover der alene i bilen. Pludselig ikke lige at reklamere for, at jeg er der. YouTube og sådan noget. Der skal ikke stå nogen navne. Min bil skal være sådan en anonym bil. Der skal ikke være noget alle mulige sponsorreklamer på om min YouTube-kanal navne eller noget. Eller alt. Det skal bare være sådan en anonym bil. Sådan en, der bare holder på en parkeringsplads. Som ikke vækker opmærksomhed. Det er i hvert fald min plan. Altså hvis jeg skal slikke og sove, det vil give mig ekstra risiko, hvis jeg har store mit YouTube-kanal navn og sponsor alt muligt og lys og LED-lys alt muligt, der blinker og sådan noget. Så det er alle de der, de kører langt på literen, det gør de. Men ingen af dem kan trække, de der Suzuki Celeo kan trække. De trækker 400 kilo og Toyota Aygo 0 og alt det der. Men der er mange biler, nu har jeg jo valgt op, nu er der endnu flere biler, fordi nu har jeg valgt op til 75.000, så der er de der Fiat 500. Men det er altså meget, de er meget små, altså der er ikke meget plads og sådan en. Jeg tror også, de trækker også 800 sådan en. Laster 400 kilo, så den trækker fint og trækker rigtig godt, men laster dårligt. Det er sådan en 3-dørs en, så jeg gider ikke at skrive den ned. Så det er sådan en, der kommer med, koster sådan 59.000. Så der er en Panda her, det er sådan en, jeg snakker om, Fiat Panda. Nej, det er så en Punto, jeg snakker om, det er den der. Panda der, den har jeg ikke den der med, men den Fiat Panda jeg valgte ud, fordi jeg har gjort, fordi at den trækker 800 kilo, plus den kører rigtig langt, kører 26, og det er en benzin jo, og den er super billig, koster 740 kroner, kører langt og super billig og trækker, og laster også, laster 500 kilo, laster fint også og trækker, fin lille bil, så man mangler sådan en lille pendlerbil. Så er det altså en god bil. Jeg tror også, det er en populær bil. Men de nye Fiat Panda, de trækker 0 kilo. Så er de jo så ødelagt, den her bil jo. Så den der kan altså trække 800 kilo. Så det er altså meget. Det er den bil, der kan trække allermest. Bortset fra Fiat Punto og en Citroën C3 måske. Der er en Citroën C3... der muligvis skal trække 1000 kilo. Jeg har åbnet, og den er skrevet ned. Det er jo så sorteret på kilometer. Det er benzin og miljø på 26,3, men der er mange 100 af dem, så er nødt til at komme videre. Jeg har kigget på det her rigtig mange gange, så jeg ved, at hvad der er. De der ældre Kia Picanto og sådan noget, de kommer først frem, når vi er nede i en 3-24 km liter. Så med de der forskellige Fiat Panda, men altså den koster så 72.000, sådan en, den koster ikke 30.000 jo. Men der er ikke nogen af de der, de trækker 0 kilo Peugeot 108. For 2.000 trækker, altså 0 kilo. Skal man altså lige være opmærksom på, hvis man godt vil have en bil, der skal til IKEA og hente en sofa og sådan noget, så kan man altså ikke gøre det sådan en. Trækker altså 0 kilo. Og laster heller ikke så godt, så er det altså bedre at købe en Fiat Panda. Eller en Punto, eller en Citroën C3 og sådan noget. Jeg er ikke færdig med at kigge jo. Så man kan gøre, hvad man har lyst til. Der er også nogle folk, nogle er jo så åbenbart ligeglade med, at der ikke er anhængertræk på. De har ikke nogen anhænger, så man kan jo lege sådan en anhænger, kan man lege alle mulige steder, tankstationer og på IKEA, tror jeg, så IKEA, man kan få lege en anhænger gratis eller sådan.
Så der er sådan en Citroën, den er 2014. Den er altså helt gammel og lav kilometer. Koster 60.000 kroner, men der har så også været det der inflation i 2-3 år. Så bilerne er altså også stedet 20-30%